Jeg blev voldtaget, da jeg var 13 år. Det var en dreng fra min parallelklasse, som væltede mig ned over en bænk, og så stak han to fingre op i mit underliv. Han blev kun bortvist fra skolen i 2 uger. Mange år senere, så kæmper jeg stadig med at være alene i et rum med mænd.